Ja, ordet er dit. Tak. Jeg hedder Marianne, og jeg kommer fra noget, der hedder familien. Og Hånd og Familien er et tiltag i Esbjerg Kommune, som man har oprettet for 2 år siden, 1. april 2015. Og det tager selvfølgelig afsæt i Esbjerg Kommunes børne- og ungdomspolitik. Og grunden til, at man startede, det var, at man ville nedbringe anbringelser af børn og unge. Forskningen har vist, at det faktisk ikke giver særlig meget mening at anbringe børn og unge, fordi når de først vokser op, så tager de hjem til deres morfar igen, og de tager hjem til de miljøer, de kommer fra. Misbrugsmiljøer af forskellige art, så man fandt faktisk ud af, at det gav ikke så meget mening. Man kan sige, at det er ikke en ny raketviden, fordi det har man faktisk vidst i rigtig mange år. Man har bare manglet et eller andet tiltag, hvor man kunne sige, hvad er det så, vi skal gøre i stedet for? Familien de visiteres til Hånd om Familien, og grundlaget er faktisk, at man skal inddrage familien i deres eget liv, og det giver jo super god mening. Altså, hvor man før har sagt, jamen så tager man børnene, og så står forældrene lidt der og kommer ikke så meget videre. Så vi kommer, jeg er familiekoordinator, og jeg tager ud i familierne og prøver sammen med dem at finde ud af, hvad er det, I har brug for hjælp til? Og jeg har simpelthen, jeg startede op sammen med projektet 1. april 15 og fandt ud af, at jamen, nogle gange så kom vi ind hjem, hvor der var vasketøj fra gulv til loft, og der var 25 katte og 3 hunde og høns og hvad ved jeg, og så måtte vi ligesom starte der. Så startede vi med at vaske tøj. Og det var faktisk en rigtig god indgangsvinkel til at komme som kommunedame, fordi det er der ikke ret mange mennesker, der synes det er fedt, at kommunedamerne kom ind deres hjem. Men at vi godt kunne vaske tøj, og vi godt kunne hjælpe med at komme hjem med alle de her katte, eller høns, eller hunde, eller hvad det nu havde. Og det gav super god mening, fordi det gav en god relation. Og social arbejde, det handler bare om relationer. Det handler om, at man kan kigge hinanden i øjnene og sige, at er du okay? Selvom det er svært for dig at passe ordentligt på dine børn. Og af den indgangsvinkel kunne man så også få snakket om, hvad er det så, når nu vi havde vasket tøjet, og vi havde kommet af med alle de her katte her, og sige, hvad er det så, der er svært? Jamen, det er svært at få børnene op om morgenen, det er svært at få dem i skole, det er svært at få dem til at spise, det er svært at få rigtig mange, mange ting. Og så vi stiller rundt på lagene af løgne og kommer ind til de der kerner med, jamen, de faktisk har nogle ressourcer. Og vi tror på, og det er selvfølgelig også det, som Esbjerg Kommunes narrativ politik tror på, at mennesker har ressourcer, det har vi alle sammen. Det er bare et spørgsmål om at finde dem, og det er et spørgsmål om at finde ud af, hvorhen er det, at man bare har brug for en lille smule støtte og hjælp til at komme videre. Og det, der adskiller sig, der er jo mange tilbud i Esbjerg Kommune. Nogle gange, når jeg kigger på tilbudsportalen, så tænker jeg, hold da op, der er straks støtte, der er hjemmehusser, der er alt muligt. Men det, der gør Hånd om Familien anderledes, det er, at vi kan vippe op og ned. Jamen, når jeg har en familie, så har jeg en familie. Og så nogle gange, så skal jeg være der 10 timer, andre gange skal jeg være der 15 timer, nogle gange skal jeg være der 2 timer i ugen. Det er meget forskelligt. Man kan simpelthen vippe op og ned efter, hvorhen synes man, at der er behov for hjælp. Og så kan der også være brandslukning. Altså, jamen, bare for også at sige nogle eksempler på, at jeg har familie, hvor jeg har siddet og holdt mor i hånden, mens hun har fået foretaget en ultralydsscanning, fordi hun havde aborteret, og det ikke var gået helt, som det skulle. Til at jeg tager med børnene i skole, kommer om morgenen og hjælper med at få noget morgenmad og komme ud af døren og komme ind til bussen eller følge dem i skole. Så det er det, der gør sig rigtig godt gældende, det der kan vi bobbe ned. Det er ikke bare sådan en pakke, vi kommer med, vi kan det her og vi kan ikke andet. Vi kan faktisk gøre anderledes ting. Og jeg vil sige, det er også det, jeg hører fra familierne af, når jeg sådan spørger til, hvad de tænker omkring at have fået os kommunedamer ind i familien, at jamen, der sker noget, og det går jo hurtigt. Altså, jeg skal ikke ringe til nogen, jeg skal ikke spørge nogen rådgiver, jeg skal ikke spørge min leder, jeg kan handle på det, som jeg tænker giver mening sammen med familien. Og det er, altså, jeg arbejder i døgninstitution i 17 år, og der skulle vi skrive til rådgiver, når der var lille. Og vi må få lov til at købe en ny jakke til lille Per. Og det skal vi ikke nu. Og det giver rigtig god mening.
så er der ikke så mange kokke inde i familierne. Altså det der med, at de, jamen, så har de hjemme hos sig, og så har de støttekontaktpersoner, og så har de alt muligt. Her er det mig, og det crew, som jeg finder ud af, skal ind og hjælpe og støtte i det, som de nu har brug for. Jeg har været lidt på, vi gør mange. Altså, der er jo også nogle familier, som har behov for behandlingsmæssig støtte, altså hvor vi skal visitere dem videre til psyk, hvor børnene skal udredes, eller mor skal på psykiatrisk afdeling, eller vi tager med til jobcentrene. Vi er så meget all round, kan man sige. Det er lidt svært at sige, det vi ikke prøver. Det at tage med til jobcentrene, det er faktisk en af de ting, som jeg lidt har med fra mig og mine kollegaer til jer som politikere og som byrådsmedlemmer, hvad det nu hedder. At der er stadigvæk kasseopdeling i Esbjerg Kommune. Anne, du snakkede også lidt om det. Det er jo det, vi tit bliver ramt af, at vi løber ind mod en mur med, at jamen nok, der var så lige en kasse, hvor man skal. Og der vil jeg sige, nu er vi så nye, så det er selvfølgelig svært endnu, men jobcentret er nok en af de steder, hvor vi kommer til at løbe panden mod en mur. Altså vi har de her, nu kigger ned på dig, som er politikeren. Det er meget sårbare mennesker, som fysisk, psykisk, emotionelt, økonomisk, jamen på alle områder er ramte. Og så står der et jobcenter, som har deres love og rammer og regler for ressourceforløb. Og jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Altså når jeg taler med en jobkonsulent, så kan de ikke engang forklare mig, hvordan det fungerer, fordi det er så bøvlet. Og det synes jeg jo er spændende, at hvis en jobkonsulent, eller hvad de hedder, beskæftigelsesvejleder, som sidder i det system og har arbejdet i mange år, ikke kan forklare mig som en almindelig pædagog, hvad er det lige, det her det handler om, så bliver jeg lidt bekymret. Fordi jeg synes, at man bliver kassetænkende i, at jamen, så skal man ud og arbejde. For det skal man. Og jeg mener faktisk, at det er vigtigt, at folk kommer ud og arbejde. Men man er nødt til at kigge på det enkelte menneske, og man er nødt til at kigge på, jamen det kan godt være, at det er en, der bare lige skal en time om dagen, eller to timer, to gange om ugen, eller noget. Og det er i hvert fald der, hvor vi synes, det kunne være spændende, at politikerne går ind og kigger på kassetænkning, og hvordan barrieren er. Du har ikke engang, har du haft det endnu? Det har du ikke. Jeg taler også enormt hurtigt. Det er jo fordi, jeg tænker, så nu skynder mig, så når jeg det hele. Men det kan være, hvis det er du værd at være der, hvor du... Det begynder at hjælpe på det. Jeg vil sige, det som jeg lige vil sige her til sidst, det er, altså vi får jo, det er ikke sådan, at vi bare arbejder ud i det blinde. Vi har selvfølgelig en familierådgiver, som giver os en handleplan. Og den her handleplan omhandler så det her barn, og det er så der, vi skal ind og finde ud af, hvad er det så? Hvad er det, rådgiveren synes? Rådgiveren har altid, eller Esbjerg Kommune har altid nogle ting, de synes, der er vigtigt at arbejde med. Og det synes vi også er vigtigt. Men vi synes så også, at det er allervigtigst, at vi taler med familierne. Hvad er det, som I synes? Kan I ikke genkende til, når nu rådgiveren sidder til det her møde her, og legner de der 17 punkter op, hvor der skal gøres noget ved? Så vi kan kigge de her forældre i øjnene og så sige, hvad tænker du om det? Og de kigger, og de siger, ja. Og så bliver det så til det første hjemmebesøg, hvor vi ligesom siger, okay, nu sidder bare der og mig, og der er ikke nogen rådgiver, vi sidder ikke på ude i mødelokalet, ude hvor jeg kommer fra, men nu sidder vi hjemme i deres hjem, fordi det er jo hjemme i hjemmet, vi har at sige, hvad tingene kunne være vigtigt. Og i og med, at handleplanen er bundet op på barnet, kunne vi godt tænke os, og det ved vi ikke, om det er muligt, at handleplanen bliver bundet op på hele familien. Netop fordi man i hånd og familien arbejder med hele familien, så man på den måde kunne gøre det. Ja, hej. Goddag, jeg kan da godt huske dig. Jeg synes da nok, du som kiggede og smilede til hende. Ja. Vi har arbejdet sammen. Det har vi, ja. Men nu har arbejdet her i en anden kommune. Ja. Som socialrådgiver. Og netop det, du siger, at når man får en handlingsplan, det er altid meget, meget mere fokus på barnet end på familien som helhed. Mm. Og mange gange, når jeg overtager en sag fra en anden rådgivere, så ser jeg netop det problemet, at det kommer en hel vild masse utvecklingspunkter, men man glemmer forældrene. Mm. Så det som er vigtigt, som synes jeg, at man kan formidle til socialrådgivere, at du skal se på forældrenes ressourcer og barriere, og derefter kan man gøre en god handlingsplan og inddrage dem så meget som muligt, eller give det ikke noget mening. Og man kunne også vente med at lave, man kan sige, at det kunne også give mening, måske at vente med at lave handleplan, til man ligesom, altså nu i forhold til de familier, vi får, når de kommer ind i hånden af familien, og man ligesom får foldet tingene ud, fordi det tager sig tid. Altså jeg har familien nu, jeg har haft i 2 år, der popper stadigvæk ting op, hvor jeg tænker, okay, det var så, vi har hørt noget før, men
Så der må gerne gå noget tid, før man folder det ud og finder ud af, hvad er der så, der skal stå i den handleplan? Det findes en kasse, der er faktisk, når man laver handleplan for forældrenes ressourcer og barriere, hvilke udviklingspunkter eller skal eventuelt komme op på dagsordenen. Men det glemmer man som socialrådgiver, for det fokus er altid på barnet. Og børnene er jo kun symptombærer på det, der sker i familien, kan man sige. Det er dem, der viser ud af til. Jamen her er der noget, der er dysfunktionelt af en eller anden, på en eller anden måde. Men det centrale i budskabet for dig i første omgang, er du færdig med det nu? Eller? Ja. Fordi så bliver der plads til noget mere snak efterfølgende, når alle er. Tusind tak, fordi du kom. Det var rigtig godt. Ja, det var rigtig godt.